Goddag, mit navn er Omar Jørgensen. Jeg arbejder til dagligt som tjener på Hotel Carlos Skagen. Jeg har været i cirka 5 år i Wien specialist og hjælp som butikekspedient. Så i dag jeg kommer til at snakke om vin, og jeg refererer til Guide des Vins 2021. Jeg kommer til at svare på nogle bestemte spørgsmål, og de handler om les mets et les vins. Og det er med og vin parring. Jeg kommer til at snakke om, hvilken vin for eksempel der skal bruges til grøntsager. Hvilken vin skal vælges til skaldyr og fisk. Hvad kan du vælge til rødt kød? Hvad med hvidt kød? Hvilken vinsammensætning skal du vælge? Æg, og så krydderier, at man skal tage hensyn til. Ost, desserter mellem frugt, kage, sødt. Hvilken vin skal det være? Og så afslutter jeg med les grands principes d'accord. Det er nogle principper, man skal tage hensyn til, som professionel man kan ikke slippe fra. Der er 3 typer paringer, når man snakker med vin. Mariage régionaux, mariage des semblables og mariage des contraires. Det kommer jeg til at forklare om det i videoen. Og så kommer jeg til sidst med min egen oplevelse og input, når man gør det arbejdsmæssigt, og hvilken fejl man begår tit, når man tager disse beslutninger. Les mets et les vins. Mets og vin. Connaître les alliances et les mésalliances. Être vide om alliances og certains plats, par leur texture ou leurs arômes, sont difficiles à marier avec les vins. Nogle retter er vanskelige at parre med vin efter deres struktur eller aroma. Elles sont rares. Det er sjældent. D'autres ne tolèrent que certains profils de vin. Andre tolèrent kun visse vinprofil. Quelques curiosités à connaître. Un nom nysgerrigheder at vide. Les légumes verts, des grønne grøntsager. Ils durcissent les vins, en particulier dans les soupes cuites à l'eau. Det hærdar vin især i kogt supper. Servis seuls, les légumes verts ne constituent guère un accord captivant avec le vin, même s'ils tolèrent les vins blancs toniques et fruités, les rouges légers et fruités et les rosés secs. Serveres alene grønne grøntsager er næppe en fængslet parring med vin, selvom det tåler forfriskende og frugtagtig hvidvin, let og frugtagtig rødvin og tør rosévin. Cependant, les légumes accompagnent souvent des viandes et l'accord se fait sur l'ingrédient principal du plat. Imidlertid ledsager grøntsager ofte kød, og parringen er færdig skålens hovedingrediens. Quant aux asperges, par leur goût prononcé, elles altèrent la saveur de nombreux vins à l'exception de certains blancs toniques et fruités comme les muscats secs. Asperges ændrer ved deres smagen af mange vine, med undtagelse af visse forfriskende og frugtagtige vin, såsom tør muskatvin. Les poissons et les coquillages, fisk og skalddyr. Les huîtres et coquillages crus, les poissons de mer très iodés ne s'entendent pas avec les vins rouges. Rå østers og skalddyr, meget idioceret havfisk matcher ikke rødvin. Certains amateurs les apprécient cependant avec des vins rosés très secs. Nogle amatører sætter pris på dem med meget tør rosévin.
Vous ferez votre choix dans des vins toniques et fruités. De wil je middelen verfreskend of fruchtachtig vin. Cuisinés à la crème ou au beurre, ces plats s'entendent avec les vins blancs étoffés et ronds, à l'huile d'olive avec les vins rosés. Kokt i fløde eller smør, disse retter passer godt til rig og runde hvidvin i olivenolie med rosévin. Les viandes rouges, bœuf, agneau, canard, rødt kød, oksekød, lam, and. Grillé, rôti ou en sauce, la viande rouge ne s'entend pas avec les vins blancs. Grillé, ristet eller i sauce, rødt kød kommer ikke overens med hvidvin. Elle s'accorde en revanche à merveille avec les vins rouges un peu tanniques, charnus et fruités ou puissants et charpentés. På den anden side passer de vidunderligt med rødvin, der lidt gavrig, kødfuld og frugtagtig eller kraftfuld og struktureret. Les viandes blanches, veau, porc, poulet, dinde, hvidt kød, kalvekød, svinekød, kylling, kalkun. Elles sont très accommodantes et s'entendent avec la plupart des profils de vin. Det meget imødekommende og kommer sammen med de fleste vinprofiler. Leur goût étant délicat, il faut seulement éviter la confrontation avec les vins rouges puissants et charpentés et les plus solides des vins solaires. Deres smag delikat, det kun nødvendigt at undgå konfrontation med de kraftige og robuste rødvin og de mest solide solvin. Les œufs, egg. Les œufs ont une texture très enveloppante qui tapisse le palais. Ils n'acceptent guère que des vins vifs à choisir, surtout parmi les vins blancs toniques et fruités, les rosés secs, des rouges légers et fruités et les moins tanniques, des rouges charnus et fruités. Eggene har en meget omsluttende tekstur, der strækker gen. De accepterer næppe mere end livlig vin, der først og fremmest skal vælges blandt forfriskende og frugtagtig vin. Tør roséer, let og frugtagtig rød, og de mindre gavrige, kødfuld og frugtagtig rødvin. Les épices et les condiments. Krydderier. Les épices présentes dans de nombreuses cuisines du monde chinoise, indienne, orientale s'accordent avec de nombreux vins, en particulier les vins rouges solaires et épicés et les rosés. Krydderierne, der findes i mange køkkener i verden. Kinesisk, indisk, orientalsk passer godt til mange vine, især solrige krydder, rødvin og roséer. Cependant, les épices utilisées en abondance terrassant le goût des crus les plus solides. Imidlertid overvælder krydderierne i overflod smagen af de mest solide vin. Il en va de même des condiments employés en excès comme l'ail. Det samme gælder for krydderier, der bruges i overskud såsom hvidløg. Quant au vinaigre et la moutarde, ils sont classés parmi les ennemis du vin. Med hensyn til eddik og sinop klassificeres det blandt vinens fjender. Quelques gouttes de vinaigre balsamique sont possibles. En matière de gastronomie comme de dégustation, c'est l'excès qui gâche tout. Et par dråber balsamico eddik et mulig, med hensyn til gastronomi og smagning det overskydende, der forkæler eller udlægger alt. Les fromages. Ost. Les fromages forts en goût, bleu,
pâte molle à croûte fleurée comme le camembert gâche de nombreux vins. Sterkost, blåost, blødost med blomsterskorp som camembert faut mange vin. En général, ils ne s'entendent guère avec les vins faibles en alcool et en acidité. Generelt kan man de næppe sammen med vin med lav alcool og surindhold. Ils ont peu d'affinité avec les vins tanniques et charpentés, sauf s'il s'agit de rouges doux comme le Banyuls. De har ringe tilknytning til gavsyr og fyldig vin, undtagen sødrød som Banyuls. D'une façon générale, on risque moins de se tromper en choisissant un vin blanc, sec ou doux, à condition qu'il ait suffisamment d'étoffe et d'acidité. Generelt det mindre risiko for at lave en fejl ved valg af hvidvin, tør eller sød, forudsat at den har tilstrækkelig substans og syre. Les desserts. Les desserts, sucrés exemple gâteau à la crème, pâtisserie orientale, ont à éviter avec les vins secs, y compris avec le champagne et autres effervescents, sauf les demi-secs et doux et quelques rosés, qui paraîtront agressifs. Ce dessert såsom flødekager, orientalskager, bør undgås med tør vin, herunder champagne og andre mousserende vin, undtagen halvtør og sød og nogle roséer, som ser ud til at være aggressiv. L'accord même avec un vin doux est possible, mais lourd et calorique. Selv med en sød vin det muligt, men tungt og kalorisk. Les vins secs, avec ou sans bulle, peuvent s'accorder avec les fruits. Tør vin med eller uden bobler kan passe godt sammen med frugt. Les grands principes d'accord med vin. De vigtigste principper for parring af mad og vin. 3 types de mariage mets et vin. 3 typer parring af mad og vin. Mariages régionaux. Régional parring. Les vins rouges de Bordeaux et les cèpes de Bordeaux. Bordeaux rødvin med Bordeaux porcinisvamp. Le Beaujolais rouge et saucisson de Lyon. Rød Beaujolais med pølse fra Lyon. Alsace Riesling med surkål. Côte de Provence rosé et ratatouille. Côte de Provence rosé med ratatouille. Champagne et fromage chaours. Champagne med chaoursost. Mariage des semblables. Linien de parrain. Banyuls, vin de naturel riche et onctueux gâteau au chocolat. Riz og cremet Banyuls naturlig sød vin med chocolat. Morceaux étouffés rond et viande blanche en sauce. Morceaux fyldige rond med hvidt kød i sauce. Rosé Cabernet d'Anjou fruité et suave avec dessert aux fruits rouges. Frugtagtig og suave Cabernet d'Anjou rosé med dessert à røde frugter. Claret de Die suave avec crêpes à la fleur d'oranger. Claret de Die suave med pandekager tilberedt med appelsintré-blomster. Mariage des contraires. Parring à modsætninger. Vin rouge doux liquoreux avec fromage bleu ou goût amer et salé. Sød liqueur rødvin med bitter og salt blåost. Touraine Sauvignon blanc vif avec charcuterie grasse rillette. Touraine Sauvignon blanc med fede charcuterie rillette. Vin rosé Côte de Toul vif avec quiche. Léolie Côte de Toul rosévin med quiche. Champagne brut avec poisson sauce. Champagne brut med fisk i sauce. Arbejdsmæssigt, det der sker, når man vælger
vin for eksempel til en menu. De fleste, der bestemmer over vinmenuen, er ikke tit dem, der står foran gæsten og for at forklare, hvorfor man har valgt en sådan vin til en sådan ret. En anden ting er, når man bliver involveret, så sker det, at tjenerne spiller lidt for eksperter, og så smager man, og så typisk der er bakning på en vin, og vælger man denne vin, men man har ikke lavet forberedelse og kigge på teorien, hvad den siger. Man bruger selvfølgelig sine erfaringer, men man har ikke kigget på teorien. Og det er teorien, gæsten kigger på i sin mobiltelefon for eksempel, inden han eller hun har lyst til at snakke om emnet. Det er altid en fornøjelse, når man kommer med de her forklaringer og være lidt sikker på sig selv, både teorien og smagmæssigt. For at sige det konkret her, der er en 3 trin. Når man har menuen frem, så skal man have et lille stykke arbejde, undersøge teorien, og så kommunikere selvfølgelig med restaurantchefen, hvad har vi, eller hvad er der rentabelt, eller hvad er der muligt, hvilke muligheder vi har. Og så pluk derfra, mens man tager hensyn til både smagen og teorien. Tak for det, du følger med.